Man laver en masse valg og vurderinger, inden man overhovedet overvejer for eksempel at spise et æble. Du kan se det på køkkenbordet, der har du allerede vurderet, det er grønt eller rødt. Du har en forestilling om, hvor sødt eller surt det er. Du tager det i hånden, og du kan mærke, at der er ikke nogen bløde pletter. Du tager en bid og kan høre den der knasende lyd, og først der begynder du rent faktisk at smage på dit æble. Det vil sige, at du har lavet en masse vurderinger, hvor du har brugt dine sanser, før du rent faktisk laver vurdering. Har jeg overhovedet lyst til at få det her ned i maven eller ej? Og det er faktisk det, sensorik går ud på. Du bruger dine sanser til at vurdere, har jeg lyst til at spise det her overhovedet? Det vi gør, det er, at vi har et trænet panel, hvor vi går ind og vurderer, lad os sige, vi prøver at ændre saltindholdet i en type kød, og vi prøver at undersøge, hvad har det af betydning på oplevelsen af maden. Det kan gå ind og påvirke smagen, men det kan også påvirke teksturen, hvordan føles det inde i munden. Og det man så gør, det er, at man har det her trænede panel, der så for hver egenskab, det kan være grundsmagende, salt, surt, bitter, sødt og umami, men det kan også være teksturparameter, hvordan føles det inde i munden. Er det mørt? Er det saftigt? Trævler det? Og så vil man vurdere det på en 15 cm skala, hvor jeg derefter kan gå ind og lave statistik på det, og så lave en rapport. Industrien kan bruge sensorik, når de laver produktudvikling, eller når de begynder at lave ændring i deres produktion. Det kan være meget svært ude i industrien rent faktisk at stå og vurdere, om produktionsændringer har en betydning for spisekvaliteten. Med vores trænede dommerpanel, der får du en objektiv vurdering af dine produkter. Det vil sige, at du får en profil af dine produkter, hvor du rent faktisk kan se, hvad der adskiller dine produkter, og hvilke parametre, om der har forskel i smagen, i duften eller i teksturen, når du begynder at gå ind og ændre på for eksempel nogle produktionsparametre. På Teknologisk Institut, der udfører vi vores sensoriske test akkrediteret. Det betyder, at vi har et fuldstændig standardiseret setup, hvor at hver dommer har deres egen lille boks, hvor vi kan kontrollere deres omgivelser.